op med The Voice. Med Lars Sandstrøm, Ditte Harpe og Mads Brynum. Godmorgen, jeg hedder Lars Sandstrøm. Rigtig hjertelig velkommen til seerne på Kanal 5. Det er Vågn op med The Voice. Mm. Og altså, jeg synes ikke, jeg har kommenteret, at jeg har blæst balloner op. Det er flot. Ja, det er meget fint. Men stod klokken 5 og blæste løs, for at det skulle være lidt festligt. Lille festdag herinde i studiet. Men jeg tænder altså lige ild, fordi jeg har taget, bordbomber studiet. Med. Sådan nogle bordbomber, det er noget, der altid går galt, synes jeg. Nytårsaften, så sidder man og finder på det. Så går der både ild i du og gæster og det hele. Der var ild. Wow. Party. Sikke en start. Til din debutkoncert i Kolding, der læste jeg i avisen, at der har du formået at sige hygge, ikke færre end 6 gange mellem 2 numre. Ja. Har du planer, hvad du skal sige til koncerten i Vega på torsdag? Jeg har faktisk tænkt mig at holde mig lidt til hyggekonceptet, fordi at i bund og grund, så synes jeg, det var en rigtig hyggelig koncert, og så tror jeg også, det bliver i Vega. Jeg læste et interview med dig, hvor du siger, at hjerte for eksempel ikke behøver at rime på smerte. Ja. Er det så der? Det gør det. Der står, tror jeg, i samme interview, at det er ikke bevidst. Det er ligesom, når du sætter dig ned ved klaveret, så kommer der lidt melankoli ud af dine fingre. Ja. Det ligger i blodet, simpelthen. Det tror jeg, simpelthen, det gør. Hvor stammer det fra? Jeg ved det ikke. For mig der er det sådan lidt, når jeg skal skrive en sang, så er jeg bare i det humør, som regel. Det er sjældent, jeg er mega glad og bare sætter mig ned og siger, nu laver jeg den vildeste ting glad sang. Når jeg skriver en sang, så er det som om, at så har jeg noget et eller andet inde i hjertet, jeg gerne vil fortælle. Som måske er lidt melankolsk. Det er jo lang tid siden, man har hørt noget fra dig. Du havde et kæmpe hit med No Promises, og så forsvandt du nærmest lidt. Hvad skete der? Ja, det gik sådan lidt gradvist, ikke? Der var lige en tid efter, hvor det sådan var meget på live-scenerne, og sådan, at jeg hyggede mig. Men så derfra, der, eller sideløbende med det, der udviklede der sig sådan en form for, ja, næsten kalde det et eller andet skizofrent i mit sind. Jeg var blevet kastet meget voldsomt ud i hele den her store berømmelse, samtidig med, at jeg jo bare var den her stille og rolige dreng fra Viby Sjælland. Og de to ting, jeg troede egentlig, at jeg taklede det fint, men det viste sig på et eller andet tidspunkt at blive et problem for mig, fordi jeg kunne lige pludselig ikke rigtig finde ud af, hvem ham der Brian var. Og hvad han skulle, og hvorfor. Jeg havde en lang periode, hvor når jeg gik ud for en dør, så tog jeg kasket på og gik og kiggede ned i jorden. Fordi at jeg kunne simpelthen ikke overskue konsekvenserne af, at folk skulle se mig, og jeg skulle tænke på, hvad de nu engang tænkte om mig. Altså det gik i hvert fald hårdt ud over mit privatliv. Jeg måtte sige farvel til min forlovede på det tidspunkt og så videre. Så jeg har altså rent personligt har det også betydet rigtig meget. I dag der handler det om Shutter Island. Den har premiere i biograferne i morgen. Det er Martin Scorseses nye film og William DiCaprio. Hvad? Hvad du sige? Leonardo DiCaprio er med i filmen. Korrekt. Jeg så traileren på fjernsynet. Er jeg helt galt afmarcheret, hvis jeg siger, at det minder sådan en lille smule om sådan noget The Rock-agtigt noget, hvor man kommer ud til noget ø, og der er noget uhyggeligt og hemmeligt derude? Altså, du har det der med øen, det har du fanget. Ja. Og derfra... Og derfra så er der ikke de store ligheder. FBS! Der var du. En tysker, en dansker og en svensker gik ind på en bar, og BS har tænkt sig at finde ud af, hvorfor.